Min oplevelse af at gå på Art and Technology, det var, at der var højt til loftet, og jeg havde engagerede undervisere, der gjorde, at jeg kunne komme med vilde idéer, og studiekammerater, der også opfordrede til, lad os prøve det her af, og lad os teste det her. Og det var sådan en rigtig god legeplads for mig, og det var et godt sted at vokse og lære, og jeg har taget rigtig meget med i forhold til at kigge på mennesker og hvordan de interagerer med teknologi, hvordan vi ligesom bliver påvirket af omverdenen. Ikke kun specifikt teknologi, men også de omgivelser, vi bliver sat i som mennesker. Mit navn er Sissel Abrahamsen, og jeg læste på Art and Technology fra 2016 til 2019. Efter det så læste jeg en kandidat i lysdesign, også på Aalborg Universitet, og nu er jeg ansat lysdesigner hos Light i Nørresundby. Jeg bruger rigtig meget for Art and Technology i forhold til, når jeg formidler mine projekter. Når jeg skal formulere mig over for kunder, så bruger jeg mange af de evner, jeg har til at præsentere, men også meget af den teoretiske viden, jeg ligesom har fået med i forhold til at forklare, hvordan fungerer det her sted? Hvad for en stemning vil jeg gerne have? Hvad for en atmosfære skal vi have? Hvad vil jeg gerne skabe som lysdesigner? Og alt det kommer rigtig meget fra Art and Technology.